set dig før. Du er der danser, ikke? Jo. Ja, synes du. Genkendt. Afdanket danser. Hvordan skal det forstås? Det er sidste udkald. Det er sidste udkald. Men du er der danset i udlandet, har du ikke? Jo. Ja, det mener jeg nu. Jeg har danset i New York. 16 år. Det er sgu lang tid. Hvor gammel er man sådan? Hvorfor lov, når man bliver sådan? Han er så dog. 40. God, det er jo ingen alder. Fed og færdig. 40 fræk og fyr, ikke? Ja, det vil jeg også sige. Sådan. Så kan den der ikke lige pludselig blive langsommere. Så må det bare blive da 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 ba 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 ba. You know what I mean? Hvad er klokken? Den er lidt over 7 nu. Jesus Christ. Hvornår begynder du at varme op? Klokken 8. Ja, 8. 6. Men Nicolaj, det var jo herinde, at begyndte for 30 år siden. Lige nu der er mest, hvad hedder det, optaget af, at de der forskellige soloer, de går okay. Bare man holder tid, ikke? Hvad hvis vi lukker lidt? En kvarters tid? 10 minutter? Er det okay? Jeg skal lige... Det er du sgu ikke rigtig. Lad os gøre det. 10 minutter. Selvfølgelig. Jeg sveder som et svin! Det er utroligt!